Jeg følger bare mit flow. Og mit flow, det var low. Jeg har regnet noget ud, og jeg er ikke så god til at regne. Vi har en seng, som er 40 cm høj. Vi sætter en klods på hver benene her, som er 4,5 cm. Det betyder, at den bliver 44,5 cm høj. Det er desværre ikke nok til denne her, fordi så kan den ikke. Altså. Så derfor så sætter vi en til klods på. Så bliver den 49 cm høj. Altså bare selve ideen med at måle noget op, den ligger mig så gigafjerne. 49, det er så meget her. Så skal kanten, den forkanten, der er på sengen, det er den her. Den skal jo ikke være 49, fordi så får man, allerhelst skal den være 10 cm, en er det 15 cm, allerhelst skal være den 10 cm. Det kommer vi nok ikke til i den her omgang. Men hvis nu er 40, hvis vi nu sagde det, eller 41, jeg regner mere ting ud sådan, hvad skal man sige, blødt, eller sådan. Altså så siger jeg det og det, og så sætter man det sammen, og så selvom det umiddelbart virker som om man ikke kan, så tænker jeg, at det kan man godt. Altså. Vi kan også sige, at den skal være 43, så får vi lige lidt mere. Det bedste var, hvis den var 6, ikke også? Michael prøver stadig ihærdigt at finde en løsning på de strømproblemer, der er i soveværelset, så der kan komme lys i lamperne. Jamen, jeg bliver jo så nødt til at gøre et eller andet for, at der kommer lys i lamperne. Så derfor så trækker jeg simpelthen en midlertidig ledning op fra rosetten af og så ned til stikkontakten. Jeg håber virkelig, der skal en elektriker udkigge på det her, fordi at nu bliver vi nødt til, nu prøver jeg bare lige at se, at det virker, og det virker, så er alle glade.